Ja, Leopard, du har. Åh, oh, fuck. Hvor lang tid tager det? I hvert fald ikke inden for det næste kvarter. Klar. Hvad sagde du, kok? Jeg kommer ikke til at dø. Åh, okay. Ja. Skal vi tage en brawl? Hvordan sagde okay. Jeg var overraskende tæt på at dø, hvis så meget støt. Fuck, jeg kom til at gå ind. Jeg kom til at ikke at tage alle bindingser på. Fuck, jeg missede en. Beating P5 with... 3 out of 4 bindings. Nå, vi må... Bobo. Jeg spiller sådan her nu. Er det sådan her, der føles så snydig, skat? Oh, det må det være. Det føles godt. Jeg burde gøre det lidt mere. Nå. Okay, det var... Oh. Jeg taber stadig til, du ved, Vengeful Eye King, så det er ikke fordi, det hjælper. Ah. Det er også... På din liv, man kan tydeligt se, at du sådan... din soul ting er bare ikke kappet af. Yeah. Oh. Jeg kan godt lide helt hurtigt. Nå, jeg kunne ikke gøre det der flere gange. Vi har en 0-5'er herinde. Jo, det er min dog. Det er min. Det er mig, det er min. Han er 14 år herinde, dreng. Lille fuck. Men jeg tror også, man hører Harley på i baggrunden. Den her bliver bare sådan flagged. Men, jeg skal lige pause nogle applications. Okay. Grossmother var ikke glad for, at jeg ikke pausede spillet. Var du ikke pauset spillet? Ja, altså jeg gik bare... Jeg altabede bare uden at pause spillet. Grossmother er en værdig modstander. Ah! Hvor er det laggy. Jeg tror ikke, jeg har taget et eneste damage til Woodio Blubbles endnu. Det er crazy. Det kan stadig nøjes der. Det kan sagtens nøjes. Yep, der er noget af det. Hvilke andre applications skal vi fjerne? Jeg kan fjerne Discord, I guess. Gud. Jeg tror ikke, de er særlig dårlige i den her. Ja, nej, de er virkelig gode, dem her. Nej, okay, den her dude AFK. Jo. Og ikke mere. Wow, jeg blev skubbet væk. Okay, jeg dræbte hende der uden at tage eneste skade. Jeg tog en masse. Jeg kom til at give slip. Hende stod AFK. Nej. Jeg dræbte en AFK helt uden skade. Hold det op, man. Oh fuck. Det var virkelig smidt det der. What the fuck, det er så langsomt angreb det der. What the fuck. Det kan jeg ikke finde ud af det her. Man kan ikke finde ud af det. Holy shit. Jeg fik Black Brian. Ja, nu har jeg så meget soul. Han har masser af HP, han er. Fuck, min controller begynder at skide sig selv. Yikes. Bare spil shit, det er sådan to liv på. Det er sådan virkelig fedt, det der. Det var en god kamp, det der. Det er den grund, jeg remusher med. Han er bare sådan perfekt til min playstyle, fordi han har det der sådan... Han kan spilles aggressivt, sådan ret godt, med hans, især med hans side, det er sådan dodge attacks. Men han er også sådan... Hvad hedder det? Oh, what the fuck. Jeg stunnede Hornet, og så gik jeg ind i hende og skadede mig selv. Yo. Min eco kender ingen grænser. Den her Warmonger er ikke specielt god. Jeg tog ikke noget skade der. Så er de fast? Nej. Jeg har ikke noget stamina. Og han gav det bare tilbage til mig. Nej, du får det, når man er knocket, så får man det igen. Det er den nye stamina rework er. Men hvad, jeg gider ikke til at gå, jeg gør sådan her. Nå. Det gik da meget godt. Wow. Vi vandt. Den input er ikke mit.
Og de skulle tro at være bedre end os. Det er ikke jeg, der troede, de var bedre end jer. Og de er heller ikke sådan vildt højt level. Der. Er du en der? Det var meget tæt på et eller andet. Også. Godt, at jeg er mega god til det, der spiller. Oh, kan du give mig nogle fifs? Jeg er ikke selv særlig god til det der spil. Jeg har død til... Installere snyderkoder. Ah, som at ikke vælge alle bindings. Det virkede for mig. Jeg ser, hvis jeg kommer særlig langt her, så bliver jeg lidt fornærmet. Men samtidig bliver jeg fornærmet, hvis jeg ikke kommer så langt, fordi det er bare en nemmere game mode. Det skræmmer mig, når jeg sådan gør ting, og min controller bare ikke responder. Yep. Ja, det skræmmer mig, når jeg trykker på min controller, og den bare ikke responder. Anyways, jeg har en undskyldning til at blive til sidste sted. Det er vi ses i morgen, YouTube. Husk at like og subscribe. Det var lige ved at glemme. Jeg giver det. Lad os bare glemme det eksisterende med. Connection of the stars? Nej, what? Jeg ved ikke... Hvis jeg vinder over Marmoud, jeg kan fortsætte bare indtil jeg dør. Ja, der er ikke nogen grund til at stoppe. Nå. Jeg vandt over Marmoud i går, jeg er ret stolt. Nej, det er rigtigt. Du har smækket med bilen sådan virkelig hårdt til gaden. Ja, jeg har... Han er ikke særlig svær, men jeg er også bare død til ham to gange nu. Og det gør mig sur. Det er også bare sådan... Selvom jeg kinda burde vide, han var der, fordi du var nødt til ham, så kunne jeg bare ikke huske, han var der. Eller hvordan man kæmper mod ham. Men what? Hvorfor du ikke en lobby mere? Hvor du hen? The connection locker. Oh, what? Nå, nærmest. Oh wow, jeg har ekstra sjæl, efter jeg brugte min sjæl. Jo, hvad? Ja, det er lidt af en... avanceret teknik, jeg kender til. Fucking driver, bro. Hvor er du henne, bro? Ingen gør han det. Ingen ved det. Kønt. Han er fucking taber. Fucking taber. Jeg kan bare fuld hele. Fordi, Hvordan gør han det? Ingen. All bindings minus plus one binding though. Yo. And a minus one binding, I heard of it. Det er sådan en trist thumbnail, det her. Hvad er din thumbnail af? Er mig, der dør. Alle mine thumbnails er mig, der dør. Det er det, jeg godt lide. Det her, den fortæller... Men det er de samme igen, vi går op imod. Det er Mr. Connection. Bonsai, har du lagt mærke til det, Bonsai? Hva? Det er de samme, som da vi mister Connection. Huh. Nej. Jo. Okay. Det er det i hvert fald. Der er en, der rører hash, fordi han har 4-2-0 i sit navn. Så vi ved med, at han er sådan 15. På 10. Det vil gøre ham ældre end dig, Bonsai. Og hvorfor du så stadig tiltrækket dem her? Jeg kender du vist godt svaret, du. Det siger jo sig selv. Jeg troede, jeg havde... Det var virkelig based angreb, det her. Okay. Det ved jeg ikke, hvordan han gjorde. Jesus Christ! Centurion mod Centurion. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide Centurion. Han er træls at kæmpe mod. Du har ham, du har ham. Ja. Jeg burde ikke have vundet den her. No. Ham der, den der warden der, han er virkelig dårlig.
Eller jeg gav mig rigtig noget chance for. Han ramte mig en gang, men så fik jeg rigtig chance for. Hvad er det? Er det en warden? Ja, det er en warden. Ah, Christ. Fuck, han angriber hurtigt ham der. Holy shit. Hvorfor kan jeg bare ikke opleve ham? Oh, what? What? Oh, shit. Au. Nej! Han ved med at guardbreak mig! Okay, jeg er nede. Right. Fuck, man. Jeg synes, jeg givet ham en chance. Jeg var sådan, okay, jeg slår med angribende bare for... Ja, please. Ingen chilling. Åh, oh, Christ. Oh. Okay. Han var virkelig... Lad lag spray til sidst. Ja. Yeah. Hey Gustav, hvorfor er det en eller anden tab? Jeg er faktisk også ret overrasket. Jeg tror, jeg stoppede med at tænke og kigge, prøve at forestille mig, hvad sådan Malte snakkede om. Og så gik det ikke særlig godt. Jeg laver sådan noget akadet. Heldigvis har jeg masser af sol til at bare brænde det. Ja, det var meget akadet, det der boldsøj. Mange tak. Det så jeg godt. Jeg kan bare få så meget af det. Åh, han var klar på den her. Jeg behøver ikke det. Nej, det gør jeg altid. Fuck. Al min hjælp, jeg kan få. Åh, det var smart det der. Ja. Jeg ved ikke hvad det er, men det gør virkelig ondt, og det er virkelig godt. Og han er også virkelig god. Jeg kan bare lide, hvem jeg gør det. Hvordan gør han det? Han har spillet næsten. Hvorfor har jeg gjort det her før? Det er sådan en god strategi. Det er så meget nemmere, what the hell. Jeg ikke rester han. Wow, så ikke en nem fight. Ja, hold da ferie. Åh, jeg blev slået tilbage med en hit lag. Åh, shit. Recoil. Oh god. What? Hvad der skete så meget? What? Oh god. And I've figured me out. Oh. Okay, I'm just what? Bruh. Ram ører. Okay. Jeg plejer at klare mig hitless, men jeg blev ramt 3 gange allerede. Det er det, man kalder... cope. Hvad er det der for et fucking angreb? Hvordan gør han det? Ah, oh, fuck. Ingen idé. Jeg har ikke spillet særlig meget Centurion. Han fainter også bare virkelig godt, what the fuck. Ja, han er god ham her, han er rigtig god. Okay, check det her læs, kok. Check det her læs. Er du klar? Jeg er så klar. Lige om lidt, når den er færdig. Yo, det var sygt. Let's go! Vildere end vildt nogen mening. Frisky. Aramusha ser virkelig fucking cool ud der. Ja, han er god. Ja, men han angriber jo fucking hurtigt. Det er sådan. Ja. Og det ser virkelig ud. Han passer min playstyle ret godt. Ah, der var en bag ham. Jeg healer, jeg bliver ikke ramt her. Jeg skal lige, hvad det er, den koster. Okay, her bliver jeg ramt. Det du, at det skulle være min næste køb. Hvorfor tager jeg fejl? Det er jo ikke godt. Han er ret god. Gaslight, jeg har allerede ham i 15, goddamn. Eller 14, har jeg. Skal vi køre igen, eller jeg bliver ikke ramt. Vil join in?
En idé. Det lyder som om vi spiller bare, de bare spiller Hollow Knight lige nu. Jeg ved ikke engang med Hollow Knight lige nu. Ja. Koksjøren, er du på et tidspunkt? Ja, jeg ved ikke, jeg er ret træt. Det gør jeg. Nå. Så, det var... All Binding er trods alt meget svært at spille. Det er svært. All Binding er virkelig svært, så du ved. Jeg mener, 3-4 er også ret svært. Ja, bedre held næste gang. Jeg har lige opdaget, at jeg bare... Skal vi finde et spil Breach efter det her, så?